Budgetforhandlingerne er så småt ved at gå i gang i Fredericia, men hvem vil egentlig gerne hvad? Det har vi spurgt byens politikere om. For Socialdemokratiet er det vigtigt, at alle får mulighed for at være med i forhandlingerne, og at det økonomiske puslespil går rigtigt op. Først så tror jeg lige, jeg vil sådan nævne tre bundlinjer, der skal stemme, når vi er færdige med det budget. Den ene, det er selvfølgelig den der med, jamen, hvor mange penge er der i kassen? Og der har vi en aftale med hinanden om, at når vi når det fjerde år i så budget, så skal der ligge 100 millioner. For ligesom at vi kunne betale hver sit, hvis det skulle ske ud. Så er der den bundlinje, der hedder servicerammen. Hvor meget må vi bruge på drift, altså varme hænder ude i plejen og skolelærer og branding og Fredericia og alt muligt andet. Og så er der den tredje pind, det er den, der hedder anlægsrammen. Hvor meget må vi investere i, man kunne sige, hardwaren, altså veje, idrætsanlæg og alt muligt andet. De to sidste bundlinjer her, de er lidt udfordret den her gang. Den ene, det er den der serviceramme, hvor vi har nogle af de områder, specialiserede socialområde, som, hvor der er et overforbrug i forhold til, hvad der er afsat i budget. De penge skal vi ind og have fundet og lave en løsning for. Så er der, hvad hedder det, den sidste, altså anlægsrammen. Og der har vi altså nogle ting, som for os som socialdemokrater, der har man afgørende, at vi kommer videre med nu. Altså et, vi har besluttet med hinanden, at vi vil bruge 340 millioner på renovering af skoler. De skal så også falde ud i de her år og afsættes inden for den ramme, der nu er til det. Men vi vil også bruge det her vindue nu, vi har, til at få komme videre med det campusprojekt, så vi får samlet en masse uddannelser og en masse unge ind i byen. Og så har vi altså også en pind, der handler om at få restaureret vores fæstningscenter, voldanlægget, hvor vi fik nogle penge fra Møllerfonden. Det er ikke nok med de penge, der skal flere til. Og der synes vi også, at vi skylder Møllerfonden at komme det skridt videre nu og få endelig få fuldendt det flotte projekt. Så er der selvfølgelig en række ønsker på tværs af også de andre partier. Og det er selvfølgelig, vi er begyndt lige stille at have de der sættemøder, og jeg synes jo, der kommer mange gode spændende ting ind. Og når så vi får hele kuglerammen til at gå op, så håber jeg på, at det bliver et bredt budget. Vi er optaget sådan helt overordnet socialdemokrater af det der med, at hverdagen hænger sammen. En kommune kan lave mange ting, men i bund og grund så handler det jo måske om, om vi kan sende vores børn trygt på en cykelsti hen til en skole, hvor de får noget god læring. Derefter kan de også få en uddannelse i Fredericia, et arbejde i Fredericia, og så er der også en værdig omsorg til dem, når den tid kalder. Hvis den der ligning ellers er på plads, så synes vi jo, at det er sådan set kerne kommuneopgave, at det der det virker, at vores hverdag hænger sammen. Så det med de briller på, eller de sæt af øjne, vi ser ind i, og får lavet et budget, der så også hænger sammen. Carsten Bjørgesen fra Nye Borgerlige understreger vigtigheden af ordentlig og omsorgsfuld pleje i Fredericia Kommune. Det, som jeg synes, der er vigtigt, det er, det, at den pleje og den omsorg, man får på plejehjemmet i Fredericia, at den skal være god. Og det kan den blive på mange måder. Jeg synes ikke, den på nogen måde er dårlig eller udsat i dag. Men mange gange så går den dårlige snak på de ansatte på plejehjemmene. For mig der skal den gode snak vendes til de ansatte. Og det vi har bedt om i Nye Borgerlige, det er at sørge for, at der bliver afsat midler, således at dem, der er ansat derude nu, de kommer hen og kan få en efteruddannelse, således at de dels bliver toptrimmet på de nye teknologier inden for, hvordan at man er sammen med mennesker på tværs, men også lige så meget, hvordan kan de ansatte på plejehjemmene, alle jer, der arbejder derude inden for hjemmeplejen i hele taget, hvordan kan I have et arbejdsmiljø, hvor der ikke er risiko for, at de går rundt og kommer til skade. Så det er altså også en del af det. Det er altså eget arbejdsmiljø, som jeg tænker på. Og så endelig, så bliver der talt meget om, at der er behov for varme hænder. Der bliver talt meget om demografien, altså hvordan at verden ser ud, byen ser ud med ældre mennesker. Og jeg er ikke optaget af det, for det får det til at lyde som om, at det hele er forfærdeligt. Det synes jeg faktisk ikke, det er. Men der er ingen tvivl om, der er brug for flere varme hænder ude på plejehjemmene, og dem kan man få relativt let. Og det kan vi få, fordi at vi har nemlig en mulighed for, at vi kan tage nogle af de personer i Fredericia, som ikke er i arbejde, men som vældig gerne vil have det, og som modtager ydelser, kontanthjælp for eksempel, og tage de personer ud på plejehjemmene og give dem nogle af de opgaver, som der måske ikke er tid til i hverdagen derude blandt de ansatte. Og det kan for eksempel være at sidde og tage en snak med en medborger derude. Det kan være at hjælpe en medborger med at spise. Lysten til maden er ikke altid høj. Og det kan være at gå en tur med medborgerne, som gerne vil ud og have noget bevægelse. Og lige pludselig så har vi altså en masse mennesker, der kommer ud. Og bonuseffekten den er den, at alle de jer, der nu forhåbentlig kan få lov til at komme ud og få jer et næsten helt rigtigt arbejde på plejecenter, plejehjem, at I får mulighed for at genskabe kontakten til det arbejdsmarked, som I ikke er en del af.
og der vil I måske få lyst og motivationen til at enten at uddanne jer, for eksempel inden for social- og sundhedsområdet, eller et andet, altså med andre måder, så har det en dobbelt effekt. Så det er det, der er vigtigt. Inden for sundhedsområdet, der har vi et godt og fantastisk sundhedshus, og det sundhedshus, det virker egentlig på trods af sin størrelse. Det har overrasket mange, det har i hvert fald overrasket mig en lille del, at vores sundhedshus, der før var et stort og veldrevet sygehus, nu stort set er fyldt op med aktiviteter. Og det vil sige, at jeg har bedt om, at der bliver afsat et beskeden beløb til at undersøge muligheden for, at vi kan udvide vores sundhedshus, for eksempel en sydgående fløj. Og det, jeg tænker med det, det er, at staten, de har, altså Folketinget, har vedtaget, at der skal etableres sundhedsklynger. Spørgsmålet omkring sundhedsklynger, det knytter sig til regionerne. Og det er nogle sundhedsklynger, der skal være, så der skal være en stærk sundhedsopbakning i hver af de større kommuner i Danmark. Og det, jeg meget gerne vil have, det er et hospice, således at mennesker, der er på vej væk fra den fantastiske verden, kan komme det på en ordentlig måde, og de ikke behøver at skal enten til Vejle eller til Odense for at komme ind på hospice og få en kærlig omsorgsfuld pleje. Jeg kunne selvfølgelig godt bare også ramse en masse ting op, og alle de ønsker, vi nu har. Men det vigtige for os, det er to ting. Et, når vi er færdige, at de tre balancer, de stemmer. Og to, så vil vi jo gerne have et bredt forlig. Så vi vil også gerne efterlade noget rådrum til de andre partier. Vi kunne jo i princippet bare sige hak på et gruppemøde, Socialdemokratiet, og så vedtage budget. Det kommer vi ikke til at gøre.